Vi starter på en 5.83. Og bare lige for ikke, at folk føler sig snydt. Velkommen til mere JK. Alt det ser nu, og resten af de her packs, det er ikke mine. Okay, så det er ikke clickbait, hvis der står, at jeg pakker Mbappe. Det er ikke mig, der får ham. Der er andre, der får. Du fik tilfældigvis Trent Bronze. Okay, så det er så ikke så godt. Det er double walkout, og det er højere end 87. Og det er Mbappe. Jeg ved det ikke. Kom med noget. Who that? Det er en kvinde. Det er Pop. Ja, okay. 1.82 lidt. Vi tager 2.85 og 3.86. Og så får vi Messi. Goalkeeper. Okay. Martinez. Double op på goalkeeper. Det var et L. Hold op. 2.85. Det skal jeg love for. Og 3.86. Kom nu med den. Ad. Donnarumma, det er 87. Så skal det lige være dobbelt. Jeg forstår ikke, hvor I siger, I kan se det. Fordi det er dobbelt. Jeg så det bare ikke. Jeg ser det nu, hvor tallet ikke går op. Og så ude i højre side vender vi om. Og det er Paredes. Ja, jeg kunne heller ikke lige genkende hende. Det kunne jeg ikke. Det kunne jeg ikke. Musiala, som er dårlig. Eller han er god, men han koster bare ikke meget. Skal vi prøve tre sjældne? Nu har jeg set. Skal vi se. Jeg holder kun øje der i bunden af bordet, om det hedder dobbelt walkout fees. Det er inform. Og ja, det tror jeg det er. Ja, det var det. Okay, Pedri og den største bums på jorden, Megan Rapinoe. Og hvis I undrer over, hvorfor jeg ikke kan lide hende, hvis I tjekker hendes footbind-kort, jeg tror, det her kort, det har sådan 10.000 dislikes eller sådan noget, 5.000. Hvad har vi ellers? Alaba. Ja, okay, så ikke det bedste. Hun er bare så stinkende irriterende. Hun er arrogant, og hun tror, at hun mener, at hun skal have lige så meget løn, som Ronaldo og Messi og sådan noget. Det synes hun skal, fordi ligestilling 2023. Det er ikke rigtig sådan, det fungerer. 285, please, ikke. Kvartaskilje, sådan, hvem ellers? Ja, nej, okay. Og det er double walkout. Jeg så det! Det er Credit Smarten! Det er faktisk lige nok. Det er 100k plus, spiller. Kan ikke sælges, går jeg ikke ud fra. Jeg har tænkt på, det var en trailable bag. Og så står han der, i hans franske trøje. Det kan jeg eller noget. Det er sgu da meget godt. Credit Smarten. Okay, okay. Og er vi 100k plus? Ja, ja. Meget endda. Måske lidt for meget i forhold til 80 pace, men ja. 2.85 og 3.86. Det her, vi skal bare hive noget. Giv en trailblazer. CM. Kroos. Double walkout. Og det bliver en kvinde. Leon. En skøn dag. Så står hun der. Kutæres. Jeg har ikke pakket hende til mig selv eller til andre endnu. Kom til at ske. Kan vi få en lille bitte trailblazer? England. Højre bak. Okay, så det skal være dobbelt. Det er det også. Okay. Trent. Og hvem er den anden? Skal vi prøve at gætte? Osimhen. Det er en kvinde. Er det den samme? Nej, det var det ikke. Sorry for fornærmelsen. Oberdorf. Man er ikke i tvivl om, hun er fra Tyskland i hvert fald. Og så Kroos igen. 2.85. Stadig ikke nogen trailblazers. Der er de SNR i center forward. Så det er Sadio Mane, som er dobbelt med. Kom nu med noget 90 plus. Bare en Benzema. Så vi holder Saudi-temaet. En kvinde igen. Det er Biff Meat. Ja, yeah. Hun kom jo tilbage fra sin korsbåndsskade i weekenden. Og hun fik en assist i overtiden mod Aston Villa. Go on! 3.86. Stadig ingen trailblazer. Messi. Lautaro. Vi ved jo så igen, der er dobbelt, så den anden kommer til at være højere. Så det kan stadig være Messi. Men så den bedste vil faktisk aldrig kunne komme frem først i den her pakke. Det er Manjan. Ja. Manjan, du var fedt traded. Er det så 3x87, så lige en Martin Ødegaard? Trent. Så altid Trent. Selvfølgelig altid Trent. Flerepicks ved vi. Jeg tror, det er rang 3. Det kan også være, det er 4. Men det er de første rewards. Kom nu! Der er vi. Jeg skulle til at sige, det første playerpick er altid stinkende ring. Og så den første omgang rewards, vi åbner. Første playerpick. Messi. Og jeg får ikke engang animationen. Jeg får ikke engang lov til at nyde ham. Han står der bare. Messi, din chef. Vi tager Little. Nej, selvfølgelig gør vi ikke det. Lionel, velkommen til. Hvis det er standarden for hans account, så bliver det her nogle gode rewards. Ronaldo. Okay, Toni Kroos. Så lige her Ronaldo. Kom med den. En enkelt trailblazer. Beth Mead. Umuligt at tage bronze. Vi tager Beth Mead. Come on. Vanvittigt. Messi simpelthen. Vanvittigt. Vi tager det her først. Jeg fornemmer 3.85. Der ligger bare noget sindssygt. Okay, 85 rated. Så eller sådan noget. Nej, ikke det, der ligner. 125, den mest scam pack i FC24. Den er så dårlig. Du kan ikke få noget godt. Point proven. De er så ringe, 125. Jeg tror ikke, jeg har set dem walk out i dem. Helt håbløst. 84 måling. Ja, rigtig flot. Enkelt dublet. Chok, det er mærdens. Og så tager vi 3.85. Kom med den, trailblazer! Ej, du har også fået Messi. Det er fint nok. Han sender forward. Lautaro.
Der er dobbelt. Så det kan være Messi stadig ligger. Den kan jo sendes. Det er Neymar! Yo! Okay, en account, mand. Messi og Neymar på samme account. Det ser mærkeligt ud, han ikke har sit Playstyle Plus. Der er helt tomt. Og det kan legit sælges, det her. De belønner rent faktisk grindersne. Level 40, VL færdig på en fredag. Messi, Neymar, Grealish. Altså, hvad mere kan man bede om? GG's, det er sgu imponerende. Han burde rykke direkte i bollet. Nu skal den være der. Oh. Hvorfor er det? Nej, det kan ikke være Levan. Hvad var det ikke? Nå, okay. Skal jeg så sige, fordi han er så højt rated. Umuligt, at han kunne være den, der kom frem først. Okay, Leon. Okay, 89 rated. Det havde heller ikke givet mening, hvis Levan kom frem først, og den bagved var samme eller højere rating. Det havde været en imponerende pakke. Det var det så til gengæld ikke, vil jeg sige. Hvis vi ikke ser en eneste trailblazer, ikke også, så er det jo en kæmpe skam. Danmark i en 100k! Det er 84 panelarter. Det er skidt. 83 og stadig... Flinky! Come on. Stadig ikke noget... Noget trailblazer, men det er dobbelt. Kom nu, noget banger. Lige den babs. Altså, han skal jo dukke op på et eller andet tidspunkt. Who the f... Ja, okay. Det var ikke... Ikke lige hvad jeg håbede på, der skulle dukke op bagved. Altså, det, vi har jo bare fået hele... Vi har fået hele Bayern München i de her to packs. Hele deres kvindehold. De trailblazers der, jeg sværger, de ikke findes. Nå, vi får hvad? Leon eller Paredes? Paredes? Og Ruben Dias. Ikke de hurtigste centerbacks, men solid rating. Vi kan lave dem 5-84. Den har jeg faktisk ikke prøvet. Jeg ved ikke, hvor I får den der 5-84 fra. Hvad level det skulle forestille at være. Angriber, så er det poppen. Og det er double workouts. Højere end 88. Er det så Griezmann igen? Edersen. Det er også 88. Så vil jeg faktisk hellere have Griezmann. Nå, man. Level 35. Jeg skulle lige spørge, hvordan du har fået alle dem her. Sådan, hvad har du lige fået af rang? Men det her, det er noget andet. Så rewards plus ekstra playbacks. Og de er... Ikke så... Fik du lige hende to gange? Nej, nah, det er ikke det værd. Okay, fint nok. Men jeg kan ikke selv stadig, så må du tage den tilbage. Hvad er chancen også for det? Sygt nok. Beth Mead, my girl, hun er tilbage. Og så lad den lige fortsætte. 88 nu, og så 89. Oh, yo, yo, yo! Okay, bro, jeg var... Nah, og jeg har hende på mit hold, og hun er wild. Hun er så god. Hun... Brother, Scott var legit tilbage. Vi har fået en aldring. Futeas, tillykke. Du har en af de bedste midtbanespillere i hele spillet. Legit, hun er så god, og hun er sådan 700.000 eller sådan noget. Hold da op. Der ramte vi godt nok toppen. Fair play. Og så lige... skal vi bare lade som om det her det er normalt? Hvad er det her? Hvad? Messi og Puteas i samme rewards. Og jeg ved bare, man, mine rewards, de bliver bare så lort. Nå, tillykke. Og vi er jo ikke engang done. Altså, nej. Der ligger sikkert 3,86 og 2,5. Okay, du har også været god. Fair nok, så du har også god til spillet. Du har... wow, han har 4 mil liggende. Lad os bare se, hvad vi får her. Nu lad os lige se, hvad det bliver til. 125, som jeg siger, det er lort. Der er trailblazer. Kroatien? Jeg ved det ikke, om Modric. Men... det er dobbelt! Det er dobbelt! Det er selvfølgelig! Okay. Så hvem er den anden så? Kom nu med en banger en. Kom nu med en banger! Det er en dårlig en. Det er en meget dårlig en. Det er en meget... Jeg tænkte Alvarez, og han er SPC, så det havde ikke rigtig givet mening. Okay. Vi fik Trailblazer, så fik vi også lov at se den animation. Det var også på tide. Hvad ser vi? England og højre ving. Så det er Sarki eller Beth Mead. Men vi ved jo nok, at den anden kommer til at være højere rated. Det er Beth Mead, så det er højere end 87. Eller 87 eller over. Ikke noget Trailblazer. Kom nu på TS igen. De kan sælges. Det er Oblak, er det ikke? Jo. Tørt. Jeg forventer ikke, at vi overgår på TS, men jeg kan jo godt lige håbe på noget. Så det skal man ikke sige. Der er en shooter. Nå, vi skipper. Bruno Inform. Bro, det kort har jeg ikke engang set. Hey, yo. Det er nice. Det er sådan 150k eller hvad? 100, ja, 150k. Og så lige... ja, yeah. Apropos maskinen på bolden. Okay, de er nok svære at presse ind på holdet begge to. Men Kevin De Bruyne, altid god foder, hvis det endelig er, men yeah. Der er noget galt med det kort. 285. Trailblazer. Nej. Det er faktisk vildt, hvor svært det er at få promokort. Hallo? Barca? Men det er jo ikke... jo, det kan det godt være. Jeg så bare, det ikke var dobbelt, så tænkte jeg, wow. Fordi hvis det var dobbelt walkout, kunne det sjovt nok ikke amputeres. Så skulle De Bruyne også bare ligge der. Okay, vi må nøjes med en af hende. Det må vi. Jamen, der er så mange andre. Nå, angriber. Kom nu!
Det der, det er jo... Det der, det er første gang, det er sket. Så jeg havde oprigtigt glemt, at hun var en ting. Hun må have fået Instagram DM's fra meget, meget små børn, der var sådan... Jamen, du er ikke Holland. Nej, no shit. Nå, ja, det var hun sgu ikke. Frankrig? Så er der Marianne. Nå. Der er dobbelt. Jeg så ikke, hvilken pæk det var, så det er, hvad det giver sig selv. Hvis det var 3,86 eller sådan noget. Jeg tror, det var 2,85. Det er en whammy. Er Diani? Det er det sgu. Okay, så er der lidt fransk connection der. Diani Speedy Gonzales, kunne man også kalde hende, fordi hun er flyvende hurtig. Og de kan sælges. Du har hende i forvejen, så du ved nok, at hun går... Ah, hun var på 90, så hun er nede på 60 nu. Så vi skal nyde, hvad vi har. Ikke tage det for givet. Vågne op med et smil. Smil til verden, så smiler den tilbage. Og subscribe til JRK. Hej, Jan. Kom on. Messi. Hallo? Hvad vil I? Hvad vil I? Det her, det er ret wild, vil jeg lige sige. I alle... Nu har vi åbnet en del vores den her uge. Nu er det så første gang, vi også får lov at se ham. Vi har fået Messi 3 gange i rewards til jer. Jeg tror, alle har været full champions rewards. Det kan også være noget af, at det har været level 40 eller sådan noget. Det er tredje gang, vi får Messi. Og det er ret sejt, at han kan det der. Tror jeg, kan jeg også? Okay, det går ikke. Skal lige prøve. Hvordan gør han det der?